Good and double job to Volks Games. Hey guys, er vi her med at klare med noget mere Weekend Simulator. Og jeg er mega glad, som I kan se her. Jeg står totalt og fyrer de vilde move, der jeg danser, er mega, mega, mega hype, fordi der er selvfølgelig stadig en ny update i gang. Og snart så kommer der nok en ny update med endnu flere biler, og det er mega, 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 mega awesome. Jeg har tænkt mig lidt i dag, at jeg skulle prøve at købe den nye motorcykel, som kom i den der nye update, som selvfølgelig er kommet. Fordi det er mega nice. Musikken, det spiller bare han, det hele kører, og det hele er mega, mega, mega nice. Prøv at se her, er den. Den ser mega sindssyg ud, mand. Det er sådan rigtig Harley Davidson. Det er en sindssyg fed motorcykel. Det er en Harley Davidson, den ser da totalt awesome ud. Det er lidt en rocker motorcykel, men vi er ikke rockere. Vi er mega seje. Vi gider ikke være rockere. Vi er gangster. Vi er mega fedt hård. Det hele, det kører. Okay, lad os købe den her. Den koster 200.000, hvilket egentlig er en okay pris for en motorcykel. 200.000 dollars står, så det er faktisk en ret dyr motorcykel, hvis man ser det på i det. Hvis man skulle se på det danske kroner, så er det faktisk ret dyrt. Men 200.000 dollars, den køber vi, og nu har vi altså købt den, så nu skal vi så også have den ud her for at teste den. Det kommer til at blive awesome. Vi kan prøve at tage den frem her. Jeg tror, den lyder sindssygt. Okay, den ser vildt nok ud. Jeg tror, der er nogen, der har skrevet, at den er mega skrald, men det finder vi ud af lige om lidt. Vi skal selvfølgelig teste den, om den er så skrald, som der står der. Hvis man trykker her, så får vi det kilometer i timen. Så lad os lige teste, hvor hurtigt vi får den op kører. Wow, jeg synes, den er fed allerede. Den lyder sindssygt nice. Wow, wow, den kører hurtigt. Okay, jeg troede, vi kom højere fra. 250 km i timen. Det er egentlig ikke dårligt, den drejer meget godt. Den lyder mega fedt. Øj, det lyder sindssygt, når man kører. Det fede er, wow, okay, okay. Det er jo godt, det ikke var virkeligheden der. Det fede er, hvad jeg ved af, så når det er, at de finder de her awesome lyde her til de forskellige biler og motorcykler, så skulle det gerne være helst nogle af de rigtige lyde, for jeg ved, at de selv går ud og optager lydene, hvilket er sindssygt nice, at de gør det. Og det er også derfor, vi får de her super fede lyde. Oh, ja, der er gas på den. Vi skal selvfølgelig også tune den for at teste og se, hvor god vi kan få den til at køre. Og måske også teste den i et eventuelt race. Det ved jeg ikke, om vi kan komme til. Det finder vi ud af lige om lidt. Vi giver den lige max gas her. Jeg giver den max gas nu. Lad os lige prøve at se. Tror jeg, vi kan køre på det her bjerg? Oh, okay, jeg klarer det. Okay, vi mister lidt fart. Den er ikke så god. Er den god offroad? Oh, den er sindssygt nok offroad. Jeg prøver at se, om vi kører op ad det her bjerg her. Kan vi køre op ad bjerget her? Okay, den er presset op bjerget her. Okay, vi kan ikke køre op bjerget. Men måske når vi tuneren, fordi vi skal selvfølgelig give den den bedste motor i spillet. Vi skal give den alle mulige nice ting. Men guys, prøv lige at høre. I går, der lagde jeg en video ud med jailbreak i den nye update der. Og jeg tror, der er mange af jer, der ikke lige forstod, hvor en fed update det er. For det er en sindssygt update. Jeg kalder den det skydende biler. Og det er fordi, at man nu kan skyde ud af vinduet i biler. Det er fuldstændig sindssygt, at man kan det. Så husk at tjekke den video. I kan se den inde på min kanal. Det er fuldstændig vanvittigt. Så bare lige så I ved det. Okay, men i hvert fald på tæer. Det er lidt fesen, har det sådan en horn, når det er en motorcykel. Det er ret fesen horn, men det passer måske meget godt til en motorcykel alligevel. Okay, nu holder vi lige her, for jeg tænker lige, vi skal ind, og jeg tænker lige, vi skal give den en autoshop her, og så lige edit den, og se om vi kunne få den til at se mega cool ud her. For det er altså ret fedt det her. Jeg ved ikke, om vi skal give den et eller andet en materiale, fordi det er selvfølgelig altid noget af det fede, man giver den materialer. Oh, elektrik, hvad er det? Det ser fedt ud. Okay, det er ikke unlocket, men det ser fedt ud. Helt sikkert, okay. Jeg ved ikke lige helt, hvordan den skal se ud. Jeg prøver at se, om vi kan finde en cool noget her. Åh, det ser fedt ud med det her skin. Stereo camo motorcykel. Det ser mega fedt ud med stereo camo. Åh, det er sådan rigtig, så er det sådan rigtig, disco motorcykel. Wow, det ser fedt ud, mand. Jeg er tilfreds nu. Det ser allerede. Kan vi også give det her? Kan vi også give den her? Vi giver alle stereo camo. What? Den ser syg ud nu. Den ser vild ud. Det er seriøst det fedeste skin det her. Og kan vi også give den, og vi kan give den alt sammen stereo camo. Så den bliver den vildeste stereo camo car in the world. Vi kan også give den, hvad er det her, hvorfor gør den sådan her? Okay, det her, det er sådan noget, så den skinner. Den skal ikke, skal den skinne grøn, den skal næsten skinne lilla og sådan her. Det ser fedt ud. Fedt. Hvorfor Windows tændt? Der er ikke nogen vinduer, så det er sådan lidt. Eller der er ikke nogen vinduer, så det giver ikke så meget mening. Okay, lad os komme her ind på det vigtigste, og det er selvfølgelig motoren her, vi skal teste nu. Vi skal have den bedste motor i spillet. Den koster 60.000. Vi skal også have de bedste bremser i spillet. Racing brakes her, det koster kun 14.000. Vi skal have nitro i den, fordi vi skal virkelig op og køre. Vi skal have rocket fuel, koster 80.000. Turbocharger her, den skal vi også have, og den skal vi selvfølgelig have en stor tank, så vi har masser af turbo. Hjulene, der skal vi også have nogle hjul her. Der skal vi have nogle, hvad for nogle biler, skal vi have racing, det er racing, racerhjul, det er det bedste. Og style, det ved jeg ikke, hvad det er, slim, det er faktisk,
Det er ikke fedt med slim, er det? Okay, det ser også fedt nok ud. Hvad er det her? Slim, det er måske meget fedt. Og så med hvide der. Vi kan også give den lige en farve. Det vil måske ikke være så dårligt. Kan vi give den en farve? Virker det? Jeg synes ikke, at der sker noget med farven. Nå, whatever. Det ser stadig fedt ud. Okay, så har vi transmission her. Det er selvfølgelig det her, som vi... Det venter vi lige med at pille ved til, som altid. Så har vi det her. Det, vi giver den nogle... vi giver den racing springs. Og vi giver den også racing shocks, fordi det er fedt. Det er nice. Vi skal selvfølgelig have den til at kunne køre så hurtigt som overhovedet muligt. Okay, så har vi... Er der andet, vi skal have? Måske vi lige skulle have et andet horn. Det måske godt være, vi skulle det. Hvad er det her? Ej, ikke... Wow! 500... Den er jo sindssygt dyr. Det er jo sindssygt... Åh, det er fedt, mand. Det er blærerøvshornet. Det er blærerøvshornet. Hvad er det her? Og det er sirenen, ja. Vi skal ikke have sirenen på. Vi kan faktisk godt lave en politimotorcykel, det var det, vi vil. Okay, jeg tror faktisk, at vi har sådan set modified nu. Bortset fra, at vi mangler lige den ene ting der. Men lad os lige se, hvor hurtigt den kører nu. Er vi klar? Er vi klar, vi? Jeg kan mærke, at der er gas i den nu. Åh, det ser sygt ud med flammer. Der kommer flammer ud af den. Det er jo awesome. Jeg synes, den er fed. Jeg synes, den er fed. Lad os prøve at teste den uden at give den noget gas. Wow, hvorfor drejer den sådan til skævt? Okay, sådan der. Nice. Lad os se, hvor høj fart vi har fået op nu. Nu har vi den uden at give den. Hvad? Vi har givet den bedre motor. Den kører da ikke hurtigere end før. Der er noget galt, guys. Vent lige lidt. Vi bliver nok nødt til lige at spawne den igen. Der er et eller andet galt. Der er 100% vi bliver nødt til at spawne den igen. Det virker da ikke. Den kører 260, men vi har lige givet den det bedste motor. Har de lavet en... Det er legit en fejl. Det må være en fejl. Det kan ikke passe, det der. Den må kunne køre hurtigere end 250 km/t, ligesom den gjorde før. Det kan ikke lade sig gøre ellers. Jo, sådan der. Se, vi skulle bare lige... Åh, den er hurtig nu. Åh, 315. Vi fik hele 65 km/t ekstra på den. Åh, det er altså rimelig meget ekstra, vi fik på den der. Det er sindssygt nok. Lad os prøve at give den noget turbo her. Okay, vi kan ikke presse den højere op, og det er på grund af, at den simpelthen kan komme mere gear. Så det vi egentlig kan bruge, det er lidt rip, at vi kan få den højere fart, fordi at vi... Men den er stadig god, og den er stor nok at dreje med og sådan noget, som vi kan se. Lad os se, at det vi kan bruge turboen til, det er selvfølgelig hurtigst muligt at komme op i fart igen. Så det vil ikke være dårligt. Derudover så drejer man også rimelig godt med den. Lad os lige prøve at give den max gas her. Og så lige se her rundt i svingene her, hvordan den kommer til at klare det. Fordi det er nok det, der er mest spændende at se. Kan den klare det godt rundt i svingene? Og indtil videre tyder det på, at den drejer pænt. Den, wow, okay, den klarer det der sving rimelig godt. Jeg ved godt, at den ikke selvfølgelig havde lige så høj fart som nogle af bilerne. Og det er måske også derfor, den er let at dreje med. Men vi holder da en rimelig stabil fart, når vi kører det her race her. Eller den her runde her, som vi plejer at teste den på her. Så det er faktisk, jeg vil sige, det er en ret god motorcykel. Også fordi den ser mega... Åh, vi har også fået det der på hjulene. Wow, det ser fedt. Prøv at se på hjulene, når vi kører. Wow, det er fedt, mand. Lad os prøve at tage et flyvehop med den og se, hvordan det kommer til at gå. Det er sindssygt. Det er sindssygt. Men guys, jeg skal faktisk bruge jeres hjælp her i dag. Okay, vi flyver lige her. Okay, det klarer den ikke særlig godt. Det klarer den ikke særlig godt. Det indrømmer jeg gerne. Men i hvert fald, jeg skal bruge jeres hjælp, guys, nu her. Det er fordi, jeg skal lige spørge jer, om vi skal købe den nye superbil, som er en Hellcat. Og vi kører lige ned og se den. Men hvis I gerne vil se, at jeg køber den nye superbil, så vær sikker på at like den her video her. Så vær sikker på at like den her video her. Og skriv det eventuelt ned i en kommentar. Det du kan gøre, det er, at du kan gå ned i kommentarfeltet, og kan du bare skrive ja. Men hvis du synes, jeg ikke skal købe den, så kan du også bare skrive nej. For hvis du synes, jeg ikke skal købe den. Men vi kører lige over for at se den, for det er rimelig vildt. Vi giver den lige gas her. Åh, der er en kasse her, mand. Fedt, mand. Den skal vi lige åbne i slutningen af den her episode. Lol, jeg tog den ved bare at køre ind i den. Sindssygt. Og der er også kommet det der nye race der. Er det ikke det her? Det er det nye race her. Hvorfor den løfter sådan over? Det ser godt nok lidt sjovt ud. Det, jeg tror, det er det nye race, der er kommet. What the hell? Det ser fedt ud. Wow, det ser fedt ud. Det nye race der, det skal vi altså også have prøvet. Og jeg overvejer lidt, om vi eventuelt skulle livestream, når vi køber den nye bil der. Og det her, det er den nye, kan se, det her, det er den nye racetrack, der er kommet. Og der kan vi køre hele 12 personer. Så det kunne være fedt at køre nogle race sammen med jer i en eventuel livestream. Samtidig også med, at vi tester den nye superbil. Det kunne være super, super awesome. Så vi lavede et lille bilshow, hvor I også kan vise jeres biler på en eventuel livestream. Og selvfølgelig dem, der kan nå at komme ind først og så videre. Og der må man selvfølgelig komme ind, det er via min Discord, hvor linket er til min Vehicle Simulator server. Når det er, vi gør det. Så hvis I er klar på at se det, så vil jeg hurtigst muligt få lavet den livestream der til, hvor vi viser den bil der. Så det er nice. Lad os lige se her. Vi kører lige ned til supershoppen her. Pas på, her kommer folks på sin motorcykel. Vi kører ind i butikken med motorcyklen. Okay, det er sindssygt der. Det har jeg nok ikke lige regnet med, hva? Det har jeg nok ikke lige regnet med, det vil ske der. Jeg tror ikke, bilerne loader, når vi er her.
Sådan, nu låter bilen. Der er den. Dodge Hellcat er. Det skal være en ret fed bil. Sådan en rigtig amerikanerbil. Jeg tror, den kører rigtig, rigtig godt. Man skal ikke tage fejl af prisen. Godt være, den er billig. Men jeg har set en bil til 200.000, der kan køre bedre end de fleste superbiler. Så det er ikke noget med prisen at gøre. Det er bare grund til nogen, for eksempel, at en Ferrari eller en Ford er dyrere og sådan noget. Det er selvfølgelig fordi, at det giver god mening, at den er dyrere. Fordi at den ligesom er bare... Det er noget med mærket at gøre. Noget med, den ser mere smart ud. Det betyder ikke, at en Dodge Hellcat til 333.000 dollars ikke er god. Men det jeg tror muligvis start der kommer, det er en ny bil, en ny superbil heroppe. I kan se, der er plads til en ny superbil. Den tror jeg, der kommer snart i en ny update. Og jeg tror, det bliver en sindssyg en. Jeg tror, det bliver en dyr en også. Så det skal vi nok være rimelig forberedt på. Okay, jeg skal jo ikke sidde bag på min egen motorcykel, vel? Så, men altså, jeg tænker også i den livestream der, og så teste den her motorcykel her i det race der, for jeg vil rigtig gerne teste den. Men vi er ikke så mange inde lige nu og sådan noget, det er lidt chill og sådan noget. Så det kunne være fedt og sådan noget, at teste i en livestream sammen med jer derinde, det kunne være nice. Okay! Jeg slog bare lidt totalt hovedet ned der. Wow, hvorfor kom der sådan noget lilla lys? Okay, der er nogen, der siger, den er skrald. Jeg synes ikke, den er skrald. Jeg synes faktisk, den er rigtig, rigtig god. Jeg er meget tilfreds med den. Men i hvert fald, guys, det var altså det for den episode her. Lille hurtig preview af den her nye motorcykel, der er kommet her. Mega awesome motorcykel. Så jeg håber, I nyt den her video her. Hvis jeg er det, så vær sikker på at like den her video her. Altså, jeg kan så meget sige, at hvis du er ny, og endnu ikke har subscribe til min kanal, så vær sikker på at smide subscribe. Selvfølgelig for at holde op til på kommende videoer. Og så kan du også trykke på klokken, hvis du allerede er subscribet. Selvfølgelig for at holde op til på kommende videoer. Vi ses. Det var Folks Games her med endnu en mega lækker bilsimulator video. Vi ses. Hej hej.